Jeg kan se, hvor meget hovskæg hun er ved at vokse ud i forhold til de almindelige heste, vi barberer. Man kan se lidt på halesætningen. Ja. Og den har sådan noget i sig. Og hvis den har det der hovskæg, så er der altså også noget med at rengøre. Den har et smukt derude. Ja, det har hun godt nok. Og simpelthen en grim hale. Jeg ved ikke, hvad hun har lavet med den hale der. Der er spørgsmål om meget ben, så har halen ikke behøvet. Men hun har gået med et føl, der er et den eller et eller andet. jeg tror bare, at man skal klippe den lige over, så den får lov at gå Det er ned. rigtig vildt, fordi jeg så synd, så så kort ud. Ja, De det ved jeg der to også. tjavser, den havde det bare ikke lade være. Og så var det. Og det er utroligt, der er ret mange heste, som egentlig har det temperament, som også er ligesom fremadgående. Ligesom det der Stormsø også. Det er det samme med top. Det er jo også så. De er jo også bare sådan på jorden, helt virkelig. Det er en børnesikring også. Og så er det stadig fremadgående. Men hende der, hun er jo så ikke. Altså, hun er så ikke Det er selvfølgelig ikke sikkert, at alle er ligesom dem, som man.